Jeg er uddannet dramaturg og manuskriptforfatter, og mit fokus, når det handler om at lave film, er altid at fortælle en god historie. Vi har kameraer, vi har lydudstyr, vi har computer, man kan klippe på. Og i løbet af et højskoleophold, der vil man komme til at lave et sted mellem 3 og 5 små produktioner. Vi laver selvfølgelig en kortfilm på hvert hold. Så kan det være tv-reportager, det kan være portrætfilm. Kommer herfra med nogle ting, man har lavet selv. Jeg synes ikke, man får så meget ud af at sidde og snakke om det. Jeg mener, det er rigtig vigtigt, at man kommer ud og får tingene i hånden. Kommer ud og får fat i kamera, peger det mod noget. Finder ud af, hvordan får jeg noget lyd på min film. Hvordan får jeg dem klippet bagefter. Hvordan får jeg lagt lyden ind, så det hele det ser godt ud. Det her er en af de kortfilm, der blev lavet på filmlinjen. Den er filmet på location ude i Oksbøl-lejren. Og der er simpelthen nogen, der har lavet en krigsfilm. Og her der arbejder rigtig meget med farver og rigtig meget med lyd. Så der ligger også et kæmpe arbejde i efterproduktionen. Vi får dukket kameraet i hænderne, og det vi laver, det vi producerer, det bliver faktisk brugt til noget. Det er rigtig fedt. Altså, vi er i gang med at lave en film nu, som skal udstilles på et rigtigt museum og sådan noget. Det synes jeg er pisse fedt. Og fedt med noget undervisning, hvor der også er plads til en masse praktiske ting. Hvor der ikke kun er fokus på det teoretiske og det faglige, men man også får lov til at lave noget rigtig film. Vi får skabt nogle kontakter inden for vores felt, filmfeltet. Og ja, bliver gjort klar til resten af verden, eller hvad man skal sige. Yeah.